Det vi vil i dag, det er, at vi vil bevise, at ax i anden plus bx plus c er lige med 0, lige med 2ax plus b i anden lige med d. Til at starte med har vi jo sætningen 2ax plus b i anden lige med d. Hvis vi fjerner d'et, altså hvis vi sætter minus d'er på begge sider, så vil vi få sætningen her. Og hvis vi, altså når vi løser det, så får vi den her sætning. Bagefter så sætter vi det her ind i stedet for d, og så vil der stå det her. Derefter løser vi parentesen og fjerner b'erne. Og så kommer det til at stå det her. Så sætter vi A4A uden for parentes, og så bliver der stå det her. Så dividerer vi med 4a på begge sider, og så løser vi det til sidst og får den rigtige sætning. Det vi starter med at gøre, det er at tage kvadratroden på begge sider, så det kommer til at give 2ax plus b er lige med plus minus kvadratroden d. Derefter skal vi have b væk, og så siger vi 2ax plus b minus b, og det giver lige med minus b plus minus kvadratroden d. Så for at få de 2ax væk, så deler vi med, eller for at få x til at være alene, så deler vi med 2a, og så får vi minus b plus minus kvadratroden d over 2a. Så står x'et alene på venstre side, og så er x lige med minus b plus minus kvadratroden d over 2a. Den næste skal vi have 2ax plus b i anden er lige med 0. Så gør vi det samme som før, tager kvadratroden på begge sider, så der kommer til at stå 2ax plus b er lige med plus minus kvadratroden 0. Og så skal vi have b'et væk, og vi gør det på samme måde som sidste gang. 2ax plus b minus b er lige med minus b, fordi kvadratroden 0 er 0. Og vi gør det samme som sidste gang igen. 2ax over 2a er lige med minus b over 2a. Og så er x er lige med minus b over 2a. I den sidste skal vi igen have kvadratroden på begge sider, så vi får 2ax plus b. Men da d-værdien er under 0, kan man ikke tage kvadratroden, og derfor er der ingen løsning til den sidste. Altså L er lige med Ø.